Således er jeg også blevet narret en gang, og jeg havde min sorg og nød med de unger. Andrea Bertelsen på 13 år har et helt særligt publikum. En flok hjemløse katte får læst eventyr højt. Man kan mærke, at de lytter, og så er der jo så også nogen, der bare ligger sig i mit skød eller i mine arme, og så kan man bare sidde og læse. Det er så hyggeligt. 15 børn er tilmeldt som kattelæsere her på Nordjyllands internat i Hjallerup og kommer 2 gange om ugen. Efter en travl dag i skolen, så kommer man herud, og så er det bare fuldstændig at slappe af. Det er bare helt vildt hyggeligt. Dybt inde i skoven kom Snehvide. Men det er ikke kun for hyggens skyld, at børnene er her. Kattene er alle blevet smidt væk af deres ejere, og mange er vilde og sky og skal lære at stole på mennesker igen. De kan få et hjem, fordi at de bliver vant til stemmer, og de bliver vant til, at man rører ved dem. Og der, så tænker folk, nej, hvor den sidder, den vil jeg gerne købe. Internatet har lige nu 50 hjemløse katte. Hvis kattene ikke er rolige nok til at kunne adopteres, risikerer de aflivning. Vi skal redde katte. Og det er det, det handler om. Og det her, det er med til at redde katte og deres liv. Så det er det, de hjælper med, de unge mennesker. Og det er faktisk ikke kun dyrene, det hjælper. Jeg bliver bedre til at læse, blandt andet fordi, at de dømmer mig ikke på, hvordan jeg læser. De er bare glade for, at man tager tid til dem. Så meget lykke drømte jeg ikke om, da jeg var den grimme ælling.